præsenteres af Oddset. Så har vi lige en ekstra lille bonusnags til dig her på heavybetting.dk, hvor vi endnu en gang skal kaste os over fodboldens univers. Det er ikke det fodbold, som vi normalt gør og elsker så meget. Det er desværre landsholdsfodbold, men man må jo nøjes. Man må jo nøjes. Nå, det er jo stadig fodbold, kan man sige. Ja, det får vi jo se på. Det er i hvert fald Kazakhstan i Island, vi skal tale, om. Bevares. Det er en afart. Det er en afart. Og jeg synes faktisk, det er et rigtig fint spil. Ja. Oddset er en eller anden underlig grund stede på... på Island, som er nu oppe for to gange penge på, de vinder i Kazakhstan, og det fatter jeg simpelthen ikke en krone af. Det bliver mærket. Ja, altså der er flere ting i det. Island er i absolut stærkeste opstilling. Ja. Så de... Og lad os være ærlige, altså der er jo altså rigtig gode islandske fodboldspillere rundt om. Ja, men altså der er jo en grund til, at de ligesom i PT ligger til at gå videre fra den måske sværeste pulje af dem alle med Tyrkiet, Holland og Tjekkiet. I hvert fald en af de absolut sværeste puljer, og der er de altså kommet forrygende fra land. De spiller Holland og brættet på hjemmebane. Ja. Den eneste kamp, de taber de to af de Tjekkiet som sådan, fortjent nok, men mønten kunne egentlig lige godt have flippet Islands vej. Jeg mener faktisk også, de fører dernede, hvis ikke jeg husker helt galt. Mm. Og ellers det er jo fremragende resultater, de har leveret. Så jeg synes Island bliver ved med at være undervurderet. Jeg har været på dem før, også mener I faktisk, at I kunne sætte det her program. Men i hvert fald i mine anbefalinger er BT i den her kvalifikation, fordi de er voldsomt odds undervurderet. Så jeg odds start, odds var sådan noget 1-7 eller sådan noget på dem i Kazakhstan. Og det virkede. Jeg tænker, det er ramt det omkring den skal ligge, så det er ikke nogen værdi. Men nu er der altså en eller anden mærkelig grund stedet til to gange penge. Og så altså, er der altså, en mand som dig, Dam, som har været i den her spilbranche så mange år. Mm-hmm. Altså, hvorfor er det, sker? At det lige pludselig så begynder at markere arbejde den vej, som jo i vores optik jo helt åbenlyst er den forkerte vej? Der kan være flere årsager til det. Punkt 1, der er selvfølgelig nogen, der måske er uenige i min vurdering i Island. Og sådan er det jo. Der var også folk, der i ramme alvor, da Island var på Holland, eller Holland var på Island, anbefalede Holland til at vinde til et eller andet absurd, sådan noget 61 eller sådan et eller andet. Jamen de er jo meget bedre. Jamen det er fint nok, at jeg se Islands spil, ikke? Det kan være, at nogle samler mener det her, og selvfølgelig kan man sige, at Kazakhstan er en lang udbanetur for Island. Den bliver, meget lang udbanetur. Den bliver nærmest ikke længere, så det er selvfølgelig klart, det skal man også have med i vurderingen. Men modsat kan man sige, at Kazakhstan har allerede mere eller mindre udspillet deres rolle. Og så er der en anden væsentlig detalje. Både deres første og anden mål, man er ude, så de stiller med en uprøvet tredje keeper til den her kamp i Kazakhstan. Det plejer at være gode nyheder. Det plejer at være gode nyheder, hvis man skal den anden vej. Det kan være, at dem, som... Som ville, hvad hedder det, som måske så stukket tidligt ud på Kazakhstan, ikke var klar over det, da Kazakhstan udtog truppen. Og så kan det bare være, som sagt, altså, og den anden del af det, man skal huske på, det er, at der er jo i starten er små limits, så det vil sige, at der skal ikke ret meget til for at rykke meget. Det så det betyder ikke, det behøver ikke nødvendigvis at betyde det helt vildt, at der kommer et move så early, fordi det er ikke nødvendigvis et tegn på, at man er skævt inden vi har spillet den anden vej. Fordi der ikke skal ret meget til at rykke det. Så det kan være de to ting, der ligesom gør sig gældende her. Men i hvert fald, den er udviklet sig gunstigt for at være for vores vedkommende, når vi nu engang har Island som favorit til det her, fordi du har fundet til odds 2 hos B365, og det synes jeg er et rigtig fint spil, som jeg også sagde før. Et islandsk hold, som i den grad har medvind nu, som lugter en slutrunde, mod et Kazakhstan-hold, som ikke har det vildt at spille for, og som man også må sige, jamen de har budt på nogenlunde pæn modstand. Men defensivt har de været forfærdelige og lukket masser af mål ind indtil videre. Ja. Og der kunne jeg bare godt forestille mig, at altså, det islandske hold, som damper derudad... Og som for første gang i landets historie kan komme til en slutrunde. Ja, altså, det var jo ikke tilfældigt. Altså sidste gang var de jo enormt tæt på. Der er de jo i afgørende playoff mod Island eller mod Kroatien. Og jeg skal lige drage den her parallel til os, som er gammel nok til at kunne huske tilbage til start 80'erne. Altså jeg kan altså godt huske, at Danmark ikke kvalificerede sig til EM i 1984, hvor fantastisk det var i Frankrig. Der var vi jo rent faktisk heller ikke så langt fra. Med VM i 82 blandt andet med en klassisk 1-0 sejr på Wembley med Allan Simonsen som strafsparkskytte. Ja, det var så til kvalen til 84. Var det det? Ja. Nå, okay, godt så også. Ja, okay, der er sket meget siden dengang, og der er skål. Men altså, det er en på det. Der er lidt den samme eufori omkring det. Altså, en lille nation, som lige pludselig kan. Som jeg husker, så slog vi Italien i den der op til VM fra EM 82. Det var det, der var. Ja, 3 i parken, hvis var det sådan, det var. Jeg tror, det var sådan, det var. Men lad nu det ligge. Hvorom alting er, jeg synes, at det er en voldsomt god betaling på Island. Ja. Jeg tager med i beregningen, og det er også derfor, at det selvfølgelig ikke bare siger, at Island vinder, at det er en lang udebanetur, og Kazakhstan normalt er et hederligt hjemmehold. Men jeg synes, der er så meget mere kvalitet i Island, og jeg synes, der er ikke mindst markant større motivation hos Island, og så meget eufori omkring landsholdet, at jeg er overbevist om, at de kommer til at levere en topindsats. Og så med mod en uprøvet målmand, der synes jeg, vi skal have værdien ned til omkring 1,80.
Indtil ned til 81, der er spilbar. Godt så. Jamen det her, det var en vurdering af kvalitet kontra værdi. Der er altså værdi ned til 1,80, vi har fundet til 2,0 hos Bet365. Se at få stukket ud på den. Du har lige hørt årsagen til hvorfor, og du ved, er der noget, han kan derovre, så er det sat med at stange et bedt af sted, ikke? Ja, det er korrekt. Ja, det er korrekt. Du har ret. Ej, jo, man skal have lidt lappe ud og danse, som man siger, ikke? Bevares, ikke? Jo, bevares. Tak for opmærksomheden. Vi ses inden længe. Programmet præsenteres af Oddset.